Hej, jeg hedder Johanne, Og mit navn det er Anne. og vores projekt det hedder Genanvendelige snore til engangsmundbind. Vi blev enige om, at vi ville lave et projekt, der er relateret til covid-19, så vi gik ligesom i gang med at undersøge, hvad vi kunne ændre der, og så kom vi hurtigt frem til, at vi ville ændre noget med mundbindene, fordi det ligesom er noget, der bliver brugt rigtig meget lige for tiden. Og så hvorfor valgte vi at undersøge det, vi undersøgte? Vi kom så frem til, at produktion af mundbind og forbrænding af mundbind, det er rigtig dårligt for luften, og det producerer en rigtig stor forurening af luften. Og så fandt vi ud af, at vi gerne ville gøre det mere bæredygtigt, og kom frem til, at snorene af mundbindet faktisk bliver importeret fra udlandet, hvilket også er rigtig dårligt for klimaet og sådan noget, så det vil vi gerne gøre noget ved. Og ovenikøbet fandt vi også ud af, at snorene de er ret farlige for dyr, når engangsmundbindene bare bliver smidt ude i naturen, fordi dyr de faktisk kan tænke, at det er mad, eller de kan blive kvalt i snorene. Så det var derfor, vi valgte, at vi gerne ville fokusere på at gøre snorene mere bæredygtige. Vi har undersøgt det på den måde, at vi startede med at læse en hel masse om, hvad det ligesom er lavet af, og hvorfor det forurener er så dårligt. Og så fandt vi ud af, hvordan vi gerne ville optimere det, og så lavede vi to forskellige prototyper på, hvordan vi ville forbedre mundbindet. Og det her det er den første, hvor man ligesom har taget sådan nogle elastiksnore, og så har vi syet knapper på i begge ender, og så sætter man det ligesom fast, ligesom når man lukker en skjorte eller sådan noget. Og anden prototype, den er lavet med trykknapper, som man nemt kan åbne og lukke. Og vi fandt ud af, at ligesom det var den svære måde, eller den svære ting at lave herhjemme, men den var nemmere at bruge for forbrugernes skyld, og det vil også det vil ikke være noget problem at producere det her i en fabrik. Ja. Og vi synes, at vores projekt det er det bedste i verden, fordi at det er så relevant lige nu. Og det gør godt for alle mulige folk, altså både for mennesker og dyr og for klimaet og forurening. Så det virker imod rigtig mange ting, der er store problemer lige nu. Lige præcis. Og bare det, at vi ændrer en lille ting som elastiksnorene på mundbindene, gør en kæmpe forskel verden over, fordi der bliver brugt milliarder mundbind hver eneste dag. Ja, så det er derfor, vi er overbevist om, at vores projekt det er det bedste.